I dag er dagen, hvor vi går igennem regler til mit bryllup, okay? Jeg skal nok reagere på mine videoer, og jeg svarer på kommentarer under videoerne. Så sæt jer tilbage, det bliver en heller lang video. Så bare få et glas vin, prøv at sove lidt, tøm opvaskemaskinen, lav den 5-retters menu, du altid har drømt om, inviter dine venner over til en kæmpe fest, I don't know what you're doing. Foregår på en rimelig simpel måde. Vi har computeren her, og vi starter bare fra en ende af, okay? Det er en lidt gammel computer, skal det siges, så den tager lidt tid til at load, så det er ikke fordi, at jeg ikke vil svare. Det tager bare lige 2 sekunder. Regler til mit bryllup. Ingen må have deres telefoner i de 4 dage, brylluppet varer. Ingen af gæsterne kan snakke sammen, før receptionen starter. Alle gæsterne vil blive bedt om at tage et billede af dem selv, så snart at de får invitationen, så jeg er sikker på, at de ser sådan ud, når de også kommer til mit bryllup. Og så er det også bare meget lettere for mig at vælge et farvetema. Det er ikke acceptabelt at komme 1 minut for sent. Dørene lukker præcis på tid, og jeg forventer, at alle gæsterne er der præcis på tid. Ingen polterappen til min mand. Først og fremmest vil jeg lige sige, at jeg er stort set enig med, hvad jeg siger her. Jeg vil gerne gå i dybden med det nu, så ingen bliver i tvivl. Men bare lige inden jeg går i dybden med, hvad jeg mener, så tænker jeg, at vi læse nogle spørgsmål. Der er en, der skriver 4 dage græd-emoji, peace out. Grunden til, at jeg siger 4 dage, det er fordi, at brylluppet var i 4 dage, og jeg vil simpelthen ikke have, at noget bliver leaget, uden at jeg ligesom er med på, nu er det her klar til at blive sendt ud, og hvad nu hvis det er sådan et dårligt billede, hvor jeg griner rigtig kraftigt eller et eller andet. De første par billeder af mit bryllup skal jeg være de første til at poste. Og så er der en, der skriver, det er satme ikke traditionelt. Nej, det er ikke traditionelt, men jeg prøver at gøre det, så jeg får en god dag. Jeg laver catering. Det vil jeg være glad for. Jeg vil være super glad for, hvis folk gad at lave catering til mit bryllup. Det vil jeg simpelthen være så fucking glad for. Men for at snakke mere om reglerne, så er reglen, selvfølgelig må man ikke have sin telefon under brylluppet. Det er ikke sådan begynder at sniksnakke frem og tilbage før receptionen. Det er fordi, at jeg ved, at der er nogle familiemedlemmer, der har en overraskelse. Og der er jo nogen, der kan slippe op. Og det er egentlig bare mest for gæsternes skyld. Jeg kan jo være lidt ligeglad. Men det er også måden, man minkler på i løbet af sådan en aften. Når man først har fået lidt indenbords og lærer hinanden at kende, så føler jeg først, at den rigtige stemning kommer til receptionen, der hvor man rigtig møder hinanden og ser hinanden i ens fine tøj. Så det er mest for gæsternes skyld. Jeg synes, at der er aktiviteter, man kan lave en masse ting, men man skal lade være med at opsøge den anden familie, som jeg kalder det, før brylluppet. Det er fordi, det er en farvepalet. Grunden til, at jeg gerne vil have, at gæsterne tager et billede af sig selv, det er simpelthen fordi, der er en farvepalet, som jeg gerne vil holde. Og hvis jeg får et billede tilsendt af dig, hvor du har grønt hår, fint nok, så regner jeg også med, at du har grønt hår på min bryllupsdag. Men hvis jeg så får et billede af dig, hvor du er brunette og har mega langt hår, og så dukker op til mit bryllup, og det er knivskort, og det er gult, eller grønt, eller orange med glimmer, eller lilla med sådan en, blålig undertone, så bliver jeg lidt chokeret. Du kan ikke komme for sent, vil jeg så lige sige. Hvis du kommer for sent, så er det fordi, du har misset flyet fra Danmark til destinationsbrylluppet. Der er en bus, der kører fra hotellet til the venue og receptionen. Så hvis du også har mistet den, så kommer du for sent. Men så længe du når det fly og når den der fucking skide bus fra dit hotel hen til the venue, no worries, så kommer du nok. Grunden til, at der ikke er nogen polterappen, det er fordi, at jeg har hørt alt, hvad der sker til de der polterapper. Og jeg er paranoid, okay? Let a bitch be paranoid, okay? Let a bitch be paranoid. Du får en sommerhustur med mig og mine venner, og dine venner også. Det er det. Men der er ikke nogen, hvor du kan gå ud og se stripper. Det går ikke, at du... Så derfor så tror jeg, det er bedst, at vi bare har en sommerhustur. Jeg håber virkelig, at det clarifierede nogle af de spørgsmål, jeg har fået omkring regler til min bryllup. Men nu går vi videre, og så håber vi, at vi virkelig får svar på video nummer 2. Regler til mit bryllup. Du kan under ingen omstændigheder tage nogle af de ting, der er med til brylluppet med hjem. Her mener jeg alt fra navneskilte til servietter. Så dem kan du ikke bare lige snige i tasken. Hvis du gerne vil have noget from the venue, så vil jeg give dig det i en goodie bag senere. Kæledyr ja, børn nej. Alle børn under 17 er et strengt no-go. Ingen kan farve deres hår lige op til brylluppet. Jeg forventer, at når jeg sender invitationerne ud, sådan som du ser ud der, vil du også se ud til mit bryllup. Så det er egentlig bare i 6 måneder, jeg beder dig om at have den samme hårfarve, den samme tøjstil, det samme piercing, de samme tatoveringer, hvis du har tatoveringer. Hvis du ikke har nogen, så lad være med at få nogen i hvert fald, efter du har sagt ja til min invitation. Du skal kunne deltage alle 4 dage, ellers skal du ikke sige ja til min invitation. Jeg forventer, at alle, der har sagt ja til min bryllupsinvitation, ikke kun deltager til brylluppet, men selvfølgelig deltager til alle 4 dage. Jeg er så sorry, men jeg ved ikke, hvad jeg skal clarify her. Jeg føler, det giver så fucking god mening, okay? Altså sådan... Men jeg læser nogle af kommentarerne, og så tager vi den derfra.
Carly skriver, så jeg må ikke farve mit hår mere blondt, og jeg må ikke få en tatovering på mit inderlov. Så tager jeg min nye hundevalg med, da det er 11. De kommer til at tage lidt med hjem i mausen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, det var sjovt. Det er alle de ting, jeg ikke vil have. Okay, så skriver Jessica, du skal ikke bestemme, om jeg vil have ny hårfarve, hvis jeg skulle med. Og det skal jeg. Fordi det er mit bryllup, og du har sendt et billede af dig selv ind. Så det er ligesom... Så skriver Sofie, hvad hvis man bare gerne vil have en piercing, hårfarve, tøjstil eller tatovering? Det har jo ikke noget med dit bryllup at gøre, det skal du ikke bestemme. Du må gerne, men bare ikke lige op til mit bryllup, hvis du har sendt et billede ind af, at jeg regner med, at du har mega langt blåt hår. Hvis du har mega langt blåt hår, så tænker jeg, okay, du kommer til min bryllup med mega langt blåt hår. Så går du ikke lige sige, at du kommer og switcher det op. Bare se nogenlunde sådan ud, som du har sendt dit billede, så jeg ligesom kan lave et farveskema. Jeg vil ikke have, at folk tager noget med hjem. Grunden til, at jeg ikke vil have, at folk tager noget af de ting, der er til bryllup med hjem, det er, fordi jeg har brugt de mange penge på det. Du kan få noget senere. En regel til mit bryllup, som også er lidt sjov, det er, at vi betaler individuelt for vores gæster. Så når man har tilmeldt sig brylluppet minimum 6 måneder før, som jeg altså godt ved, så betaler man det her depositum, som man får tilbage, hvis det er, at man faktisk er med til brylluppet. Hvis man ikke er med til brylluppet, så får vi depositummet. Hvert familiemedlem skal selvfølgelig rapportere til en person. Så alle fra min side af familien, de rapporterer selvfølgelig til mig. Og alle skal gøre det fra hans side af familien. Men jeg har så fundet ud af, at et system, der er lidt bedre, det er, at hans familie skal også rapportere til mig. Fordi at jeg føler, at nogle gange er det bedre, at en person sidder med det store overblik. Også i forhold til, at vi har været rigtig meget i tvivl om, hvem vi skal invitere med. Jeg føler ikke, at din mors veninde Margrit skal med til vores bryllup. Men det føler du, så Margrit kommer ikke med. Fordi at jeg føler også, at folk, jeg ikke har mødt i 3-4 år, det er der en grund til. Hvis jeg ikke har mødt dig i 3-4 år, så er der nok en grund til det. Og sorry, men hvis du har en grandfætter, altså 5 grandfætter du ud af, så heller ikke med. Først og fremmest. Jeg har ret igen. 1. Alle og deres mødre kan ikke komme til den dag, okay? Det er jo fordi, det er lige præcis de her 80 mennesker, man har lyst til at se, eller 20, eller I ved, hvad jeg mener. Det er jo ikke alle, du overhovedet har mødt på den vej. Men inden jeg går videre, synes jeg lige, vi skal hoppe ned i kommentaren. Fordi det kan ikke passe. Hvorfor skal man betale depositum? Okay. Græd emojier. Man skal betale depositum, fordi jeg ved, at folk er committed. Og folk, de kan godt sige, at de gerne vil komme, men hvis folk ikke er økonomisk investeret i brylluppet, så er jeg bange for, at folk de bare kan sige, at jeg vil gerne komme, og så ikke show up. Diana, hvorfor er der overhovedet et depositum? Det er for at skabe en følelse hos folk om, at det er noget, jeg skal. Det er ikke ligesom en plan, hvor du skal tage i byen i aften, det ved det ikke. Og så i sidste øjeblik skriver man, jeg kan ikke alligevel. Det er ikke sådan, mit bryllup skal være. Folk skal ikke have den der ligegyldige følelse. Grunden til, at der er et depositum, det er så, du føler, at du er medinvestorer. Det er en god en. Hvorfor betale noget, man bliver inviteret til? Så går ideen ud af det. Grunden til, at du betaler, det er simpelthen, fordi jeg ved, at du kommer. Altså, det er simpelthen, så jeg ved, at du kommer. Det er derfor, jeg inviterer dig. Jeg håber virkelig, det har det clarified nogle ting. Okay? Jeg håber virkelig, det clarified nogle ting, fordi jeg kan ikke føle og snakke mere om det, okay? Bare rapporter til den, du er i efternavn med. Depositummet er der, så folk føler sig mere secure i, at de skal komme, og alle kan ikke blive inviteret. Okay. Regler til mit fremtidige bryllup. Folk må gerne bestille underholdning til mit bryllup. Så hvis du har lyst til at komme med et sjovt event, at der skal komme nogle elefanter, kameler, et eller andet til mit bryllup, så må du gerne det. Der kommer ikke til at være så mange madmuligheder, så du er nødt til at spise det, der er. Selvfølgelig har jeg taget højde for folks allergier, så hvis du har allergi, så husk at skrive det, for ellers bliver der ikke mad til dig til brylluppet selvfølgelig. Aldrig nogensinde en +1. Du må aldrig nogensinde tage nogen med til brylluppet, jeg kun har mødt 1-2 gange. Og du må aldrig nogensinde i din vildeste fantasi skrive til mig sådan, hey, siden du har sendt invitationerne til brylluppet ud, for dem sender ud et år før, så har jeg fået en kæreste, må de komme med. Nej. Når invitationerne er sendt ud et år før brylluppet, er det. Det er slut. Det er done. Jeg kan ikke stresse det enough. Stop. Du vil blive smidt ud af festen, hvis du ikke opfører dig ordentligt. Der kommer til at være alkohol til festen, bare fordi jeg føler, at det er normalt courtesy, at der er alkohol til fester. Men så snart, at du bliver for fuld, eller harasser nogen, eller tager opmærksomheden fra det handler om den dag, done. Bryllupskagen er ikke til at blive spist. Jeg kommer til at skære igennem kagen, bare fordi at det gør man til bryllupper. Men
den kage, den er ikke til at blive spist. Altså sådan, der er kage til brylluppet, men det er 2 forskellige kager. Der er kagen, man spiser rundt til gæsterne, og så er der bare den smukke kage, der bare er der. Man kan tage stykker med hjem, hvis man vil bagefter, men altså, det er ikke til festen, man spiser den. Inden jeg overhovedet begynder at hjælpe dig ud af at sige min holdning, fordi den her video synes jeg var rimelig lang, og jeg har selvfølgelig rigtig mange ting, jeg gerne vil sige, så synes jeg lige, at vi skal dykke ned i kommentarerne, som vi plejer, før at jeg kommer off track, og vi snakker om noget helt andet. Frederikke skriver, børn er ikke velkommen, fordi der skal drikkes. Der skal være drikkevarer ved bordene, men drikker du for meget, bliver du smidt hjem. Ja, du skal kende din alkoholtolerance. Og jeg nægter at have gæster, som ikke kender deres alkoholtolerance, som vælter rundt. Det er okay, du drikker, og det er fint, at du har det okay. Men det øjeblik, hvor du er til gene. Ordet gene, det er simpelthen det, vi går efter. Berit skriver, 1 år før, skriver ja, fordi at man skal jo melde, at man gerne vil komme 6 minutter før. Så skriver Gustav, går du ud fra, at der er nogen, der køber elefanter og kameler til dit bryllup? Det er da dyrplageri. Jeg har sagt, at gæsterne selv gerne må komme med noget underholdning, hvis de har lyst. Og hvis de føler, at det er appropriate at komme ind ridende på 3 heste, 2 zebraer og en flodhest, så er det deres underholdning. Altså, jeg kan jo have min holdning om dyrplageri og kønsroller og samfundets normer og måden, vi behandler hinanden på. Men hvis det er noget, du gerne vil, så ser jeg underholdning for din skyld. Okay, redigeringsbed her. Det var simpelthen alt for part 1. Jeg kan absolut ikke nå mere i dag, fordi jeg er også i gang med at filme vlogs, fordi at om tirsdagen kommer der 2 videoer ud, om mandagen kommer der 1 video ud, om onsdagen kommer der 1 video ud, om torsdagen kommer der 2 videoer ud. Så der kommer simpelthen ikke mere fra den her part. Jeg lover, at der kommer en part mere, I swear to motherfucking God. Vi gør den færdigt. Jeg har bare lige brug for at gøre den her vlog. Jeg er også i gang med at filme færdig, og jeg skal ud og løbe nogle errands. I'll be back.